sikker med en Brøndby-sejr, men det her, den er hovedet. Det er jo typisk Brøndby. Det er godt ind i tumult, som man siger. Det skal bare stormløse, så der er noget af det. Sådan nu går på tid mod dem. Så er det alligevel lidt større.
Det er noget, der gang ind. Jeg bliver træt i armen. Jeg står med den her telefon. Nu gider jeg ikke finde mig.